Ja, det er så nu, jeg skal snakke om, hvordan at krig bliver fremstillet gennem litteratur og billeder. I oldtiden var det jo en dyd at få lov at kæmpe for sin by eller sit land. Og jeg har et uddrag her fra historiebogen. De mandlige spartanere levede et liv som professionelle soldater. Som 7-årige blev de placeret i kaserneagtige kostskoler, hvor de blev opdraget til streng militær disciplin. De blev vendet til at overleve og kæmpe under barske betingelser og med meget lidt føde. Når de var 20 år, blev de optaget i hæren, og de boede fortsat på kasernen og indtog deres måltider sammen med de øvrige soldater. Først når de fyldte 30, fik de lov til at forlade kasernerne og bo sammen med deres hustruer, men de skulle stå til rådighed som soldater, til de blev 60 år. På billedet ser vi også, hvordan at en stolt kriger ligesom kommer frem, og man kan se, at alle spartanerne herovre i højre side, de har deres skjold, de glinser og glitrer, de er gyldne, de er stolte, de går fremad mod målet samlet, de har ingen frygt, de er bare meget stolte over at få lov til at repræsentere deres by og kæmpe for den her ære, som det jo er. Og selv hvis de falder i slaget, så er det jo, man bliver jo hædret og æret, når man falder. Og på den måde, så bliver der skrevet historie om ens navn, og man efterlader også et rigtig godt ry og rygte til sin familie derhjemme. Så har jeg også her de første par linjer fra Iliadens allerførste sang, hvor der står: Synger skudinde om vreden, der greb Peleiden af Kileus. Vreden den fæle, som voldte akajerne 1000 kvaler, sendte behjertede sjæle af talrige helte til hades, og lod dem selv blive slængt som æde for hurtige hunde. Grådige gribe og ravne, så Zeus' vilje blev fuldbragt helt fra den første stund, da striden begyndte imellem folkenes drot Agamemnon og gudernes lige Achilleus. Her høres det jo også, hvordan man havde troen på, at der ligesom var det her underrige, hvor man blev sendt hen og skulle leve videre efter døden. Så derfor var at falde i krig også noget helt andet, end det er i dag. Her er der så et billede fra middelalderen, som viser korstogene, eller korsridderne. Og Danmark var også en del af de her korstog, i hvert fald et par gange. De skulle jo omvende disse hedninge, så de kunne blive kristne. Og det er kendt som nogle meget, meget voldsomme krige. Men man kan se her på billedet, hvordan lyset falder flot ind, og ligesom de her ridder, hvordan de kommer til at virke rigtig flot på den måde, lyset, altså de bliver lyst op på. Meget bevidst fra malerens side. De er de gode. Det er tydeligt. Så har jeg fundet et meget lille citat fra en ridderroman, som var en af de mange litterære tekster, eller genre, som man havde dengang og skrev meget i, som siger: vi kæmper for den sande tro, kristendommen, demokrati og menneskerettigheder. Det er igen det her med, at vi skal ind og fortælle de her hedninge, at de skal blive kristne, fordi det er det eneste rigtige, det er den sande tro. Så har jeg også fundet et billede fra renæssancen, som her viser den gode Christian den 4. Her er han ved søslaget på Koldberger Heide. Og det er også her, at Christian den 4. han mister sit øje. Han er jo kendt med sin klap for øjet. Og det er det her slag. Han mister det. Men det er under englænderkrigene, at alt det her sker. I tiden her var kongerne også meget vigtige, og det er tydeligt, hvordan Christian 4. han her er centrum for, for alting, for al aktivitet. Og det er ligesom ham, som alle holder øje med, og ja, han skal jo beæres, fordi han er det her specielle, at man kan se Dannebrog, der vejer i baggrunden. Det var kort før renæssancen, at Martin Luther han fik oversat Bibelen til dansk, ud fra den tyske oversættelse, som han først lavede. Men det var nu, at man ligesom begyndte at blive klar over, hvad der egentlig stod i Bibelen, og hvad ens religion egentlig gik ud på. Og så har jeg også lige fundet et kort uddrag fra Bibelen, som ligesom omhandler krigsemnet. Han får aldrig en bedre chance. Judas Iskariot sluttede op. Han havde fået alle de fattige med sig. Nej, for så var der blevet krig, svarede Jakob. I ved udmærket, at det vil Jesus ikke.
og hvor man måske tidligere bare har gjort, hvad paven sagde, så når paven siger, tag på korstog, så tager man på korstog, så bliver man lige pludselig oplyst om, hvad det egentlig er, Jesus han har sagt, og så kan man få lov at danne sin egen mening, protestantismen. Så har jeg også fundet et billede fra oplysningstiden. Det her, det er et maleri, der skal vise en af Englanderkrigene, men jeg synes jo, at i oplysningstiden i hvert fald, at det er mere spændende at, ligesom at kigge på den her udvikling, der skete med sådan friheden, ytringsfriheden og det her, og ligesom at kunne udtrykke sig, fordi det er her, at trykkerimaskinen den blev opfundet. Og det her, der er så meget debat om censur og hvad vi skal have lov til at skrive, og samtidig med, at der er stadig enevælde. Og det her er alle, hvad skal man sige, eventyrene om Johann Struensee og Caroline Mathilde og Christian den 7. de finder sted. Og det synes jeg jo er enormt spændende, fordi det er en helt anden form for krig.